Hej, jeg hedder Theis, og jeg bor her på Nørre Vesterskov. Vi sidder her i vores nye del af botilbuddet. Jeg kan ikke huske, hvad paragraferne er, men jeg synes, det er mega fedt at bo her på Nørre Vesterskov. Jeg vil rigtig gerne ud i egen lejlighed, så derfor vil jeg gerne have hjælp til f.eks. at tage opvaskemaskinen og starte den og vasketøj. Jeg har svært med at stå op om morgenen. Det vil jeg sgu gerne indrømme. Og derfor får jeg nogle gange hjælp til at komme op om morgenen, så jeg kan komme ud på de forskellige værksteder. Efter vi har spist middagsmad eller aftensmad, så går vi ned i vores nye botilbud hernede i vores fællesrum. Og nogle de ser film, og andre de spiller, og ja, det er sgu meget hyggeligt. Der er rigtig meget personale herude, der hjælper os i dagtilbud og i botilbud. Herude der bliver man bare lidt mere voksen.